Kom, du skal herned. Hej, hej. Hej, jeg hedder Charlotte. Og jeg er Ulrik. Undskyld, jeg kom for sent. I morgen skal vi til det dybt alvorlige. Vi skal have en lille skriftprøve. Og det er en meget, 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 meget svær opgave. Værsgo, syng. Bare tag det roligt. Er der noget i vejen? Åh, nej. Okay. Opgaven lyder. Hvis du nu var et dyr, hvilket dyr ville du så være, og hvorfor? Lyder det helt åndssvagt? Ja. Dyr? Jeg er en zebra, og jeg er en søløve. Hvor vildt. Det er ikke noget, I får karakterer for. Det er for at træne jeres fantasi. Hvis du har nogle spørgsmål, så... Godt, Andreas. Kan låne en blyant? Tak. Hvad laver du? Jeg må ikke røre linjerne. Hey, læs, hvad du skriver. Det er heller ikke meningen. Hold da kæft. Hvad er du for et dyr? Det er ikke mig, der er alien. Jeg er en alien. Hallo.